Vis! Jeg kan også smukke af. Ej, nå små, han er sandt. Hvor er der gået? Han står ude i den. Åh, du går ud af, og så er de fik han. Jeg Det er fucking stip. Ja, fucking stip. My saddle still high there. Very stip. We walk down first. Your saddle still high. Hey, yeah. What the fuck? I kick down so never do until so steep, bro. So the first like 20 meters, I feel my bike. You get out. Yo, yo, why? Jeg kunne bruge det her, jeg kunne bruge den her lidt sikkert her. Jeg kunne ikke bare tage rotten på. Look ahead, look ahead. Look far. One more. One more. 喊掉 You hear the sound? You hear him?